præsterne, soldaterne, politiet ankom hjem til min ø og min familie. Så startede de med at indkalde den øverste leder i klanen, åndemaneren, og for at bevise, at præsten og Gud var stærkere, så beordrede de ham dræbt. Da de 10 soldater stod der med deres rifler og skulle grebe ham, pegede han på dem og sagde, den er jer, der rammer mig, så jeg dør. Ham vil jeg komme og dræbe efter min død. Så blev alle soldaterne så bange, at der ikke nogen af dem, der ville skyde. Så fandt de ud af, at en af riflerne skulle have en patron, mens resten skulle have løs krudt. Og ingen af de 10 soldater vidste, hvem der så skød. Og udover det, så skulle åndemaneren vende ryggen imod alle soldaterne og blive skudt i ryggen ved hjertet. Den aften døde en af de 10 soldater.